I 1969 var jeg med spejderne på tur til Berlin. Ved checkpoint Charlie opdagede vi helt tilfældigvis en Märklin forhandler. Märklin og Trix model Eisenbahn. Der måtte vi ind. Jeg fik købt en E41 i samlesæt. Den kostede alle mine lommepenge. Og her er vi uden for butikken, hvor vi farer rundt og leger. Tiden går. Der er gået 53 år nu, fra jeg købte min Bauer 41. Her har vi så æsken med Bauer 41, som den så ud i 1969, da jeg købte den i Berlin. Og vi kan se, den er i samlesæt. Når man købte den i samlesæt dengang, så sparede man, ja, man sparede nogle få D-mark eller få kroner. Jeg mener, den kostede omkring 30 D-mark i samlesæt. Og måske omkring 35 D-mark, når den var færdig samlet. Så det var ikke, fordi det var så meget med samlet. Og man kan se delene. Det er ikke, fordi der er så mange dele, så det var rimelig enkelt at samle. Desværre så har jeg samlet den. Man skulle jo have beholdt den i byggesæt, så havde den været utrolig mange penge hver dag. Og her har vi så Bauer 41, som den ser ud i dag. Og den er bygget om. Utrolig meget om. Vi kan lige prøve at skille den ad, så vi kan se, hvad der er lavet om på den. Sådan kan vi se noget af det. Vi kan se, at der er kommet en Märklin ombygningsdekoder i den. Det er en lyddekoder. Så er der kommet LED-lys foran og bagved, i stedet for de gamle glødepærer. Og der er kommet fempolet motor i. Fempolet anker i. Så har jeg prøvet med en pufferkondensator. Det har jeg aldrig prøvet før. Den er sat op her. Det betyder, at hvis man kører på et stykke, et kort stykke, hvor der ikke er noget strøm, så kan den faktisk køre over det. Jeg skal lige se, om det er noget, jeg vil beholde på lidt erfaringer med det her. Så den er blevet moderniseret i forhold til 1969-modellen, må man sige. Jeg mener, at Märklin har lavet i alt to lokomotiver i byggesæt. Det andet lokomotiv, det er det her tyske V200. Det fik jeg i julegave i 1962. Jeg tror, det har været en af mine lykkeligste dage. Det var også et samlesæt, som vi ser, på samme måde som elektrolokomotivet, så man sparede et par kroner på den måde. Lokomotivet er også her samlet. Der er blevet passet godt på det. Det er også blevet ombygget og kører rigtig, rigtig fint. Så det kunne Märklin måske gøre igen. Lave nogle byggesæt i nogle lokomotiver som byggesæt. Lokomotivet sættes nu op på prøvepanden, hvor det skal testes, og så skal det modes ind. Nu kan vi se, at det ligger og kører på en rulle på prøvepanden. Herefter bliver det sat ud på anlægget og tage en tur rundt. Sætter jeg tilbage i stolen og nyde det her gamle lokomotiv. Thank you.